Hvor de andre latinrytmer har været samba-variationer fra Brasilien, kommer der nu en salsa-variation fra Cuba. Du spiller 8. del på right-bækkenet, og stortrummen spiller på 1 og 2 og eventuelt også på 3. Venstre hånd skifter mellem lille trumme kantslag og så at spille på tam 1 og tam 3. Først spiller jeg lige figuren på lille trummen og tammerne. 1 og 2 og 3 og 4 og 1. En og to og tre og fire og